Lige midt i. Klokkeren. Det var en dead center. Det var i bunden. Stadigvæk ramt. Den var ved siden af til højre. Den ramte du eller rettere sagt, snittede den. Den bevægede sig, du ramte højre hjørne. Den ramte du ikke, det var meget langt ned til venstre. Vil du så have regningen i fabrikspriser eller hjemmerullespriser? Den ramte du samme sted, ned i højre hjørne. Eller er det så i bunden, det kan godt være. Jeg tror, du rammer den helt ned i bunden. Det gør du skyder helt ned i bunden. Du skyder helt ned i nederste hjørne. Aller nederste hjørne, der har du ramt mange gange. Samme sted. Nu skyder du lidt. Ja, nu er det et centimeter højere op. Det er ikke ret meget. Du skal sigte lidt højere. Der ramte du så næsten. Altså højdemæssigt passer du så skyder helt over venstre side. Ikke et gyldigt mål. Der skyder du til højre. Du skyder for lavt. Det er vandlum, der står noget. Det er et center igen. Nu er den der. Fedt. Ja, det var så på godt lidt. Ja, så lidt op. Det er væk.